For at patienten bliver rask hurtigst muligt, skal patienten ud af sengen og bevæge sig rundt mest muligt. Eventuelt benytte en kondicykel. Drænboksen skal placeres på gulvet eller i en drænvogn og altid være under brystniveau. Den skal bæres lodret, ellers fungerer vandlåsen ikke. Patienter med sug på drænet må kobles fra ved bad, toiletbesøg eller lignende, medmindre andet er blevet ordineret. Ved sengetransport skal drænboksen hænge på siden, tæt ved fodenden. Drænslangen skal placeres på madrassen langs den opslåede sengehest. Hvis et dræn bliver skilt ad, skal det blot samles igen efter en steril afvaskning. Der tages et kontrolrøntgen af thorax for at sikre, at drænet ikke er displaceret. Mobilisering er vigtig. Gerne brug en kondicykel eller gåbånd. Drænboksen skal altid placeres lodret under brystniveau. Bliver drænet skilt ad, afsprittes slangerne og samles blot igen. Efterfølgende kan der eventuelt blive taget et røntgen af thorax.